ramme ind i gang med vores sidste fælles afsluttende projekt, hvor både 9. og 10. klasse deltager. Vi har fået nogle forskellige områder, og nu vil vi spørge, hvad de forskellige områder laver. Hej. Hej. Hvad er det, I laver herinde? Og vi er revision, når vi laver layoutet til avisen. Ja. Fedt, piger. Kunst ud fra Bona. Sådan, hvad hedder det, hvad vi sådan gengik den gang. Fedt. Tak skal I have. Det var de forskellige ting, der bliver lavet her i de næste 2 uger på programmet.